Hej og velkommen til videolektion om kreativ flashfotografering. I dag skal vi se på, hvordan man kan skabe effekter i billeder, som for eksempel det her, ved hjælp af et trådløst flashsystem. Det jeg har valgt at gøre, det er, at jeg har taget 3 af Canons helt almindelige flashsystemer på batteri og monteret en trådløs transmitter på, som man kan købe på eBay til få 100 kroner. Det gør, at jeg får en trådløs rækkevidde på op til 100 meter, og at sollyset ikke kommer til at genere, da det ikke er et infrarødt signal, men et radiosignal. Nu skal vi så se på noget af teknikken bag, hvordan selve billedet er taget. Man kan se, hvordan jeg arbejder her på ridebanen, og jeg har en til at tage sig af hesten og trække den rundt og stille den, som jeg beder om. Så har jeg en til at holde en flash, der tidligere på dagen knækkede et stativ for mig. Det er hvad der kan ske. Og så har jeg stillet 2 flash op, som man kan se her, hvordan de står. Og hvis man kigger nærmere på det her diagram over hvordan opstillingen er, så kan man se, at jeg har placeret en flash her i baggrunden, som giver en smule kantlys til billedet. Den er indstillet på maksimum styrke, det vil sige at den skyder alt hvad den har. Så har jeg 2 flash foran, som belyser hestens krop og giver en vis glans til billedet, som man ellers ikke ville opnå. Man kan se hvordan at hestens krop bliver lyst op af de her 2 flash, og ligesom spejler sig i lyset fra flashen, som er en lille smule køligere end lyset fra solen, som var ved at gå ned lige på det her tidspunkt. Hvis man kigger på diagrammet igen, så kan man se, at de 2 flash er placeret på den måde, at den ene lyser hestens bagparti op, og den anden lyser hestens hoved og hals op. På den her måde så får jeg hele hesten dækket ved hjælp af de her 2 flash, i stedet for at skulle bruge 1 flash kun. Jeg gør så det, at jeg stiller mig langt væk med kameraet, og så beder jeg egentlig om at få hesten rykket en lille smule skråt ind på billedet, så den ikke kommer til at stå helt vinkelret på kameraet. Når man fotograferer dyr generelt, så er man nødt til at være udrustet med god tålmodighed, fordi det er ikke sikkert, at dyret gør lige præcis som man gerne vil have, og står lige præcis som man gerne vil have, løfter ørerne, løfter hovedet. Det kan godt tage rigtig lang tid. Så det er simpelthen bare at vente, og så prøve nogle forskellige ting af. Jeg har fundet ud af, at for eksempel paraplyer, det fanger hestens opmærksomhed, hvis man lige slår sådan en op eller i, ryster med den. Vi var så heldige her, at der løb nogle heste rundt på en fold lige i nærheden, som også fangede hestens opmærksomhed. Men ellers så er det simpelthen vent på det rigtige øjeblik. Når man fotograferer med flash, så har man som regel kun 1 skud, og så går der lige et stykke tid, inden man kan tage det næste billede. Det vil sige, at hvis man fanger det helt rigtige øjeblik, så er det med at tage billedet, fordi man kan ikke bare skyde en masse billeder i serie, og så håbe på, at et af dem bliver godt. Man er nødt til at vente på det helt rigtige billede. Det sidste billede vi skal kigge på, tog jeg lige efter jeg var færdig med billederne af friseren. Og det var sådan set på samme ridebane, men solen var gået en lille smule mere ned. Det vil sige, at vi havde ikke det skarpe sollys i baggrunden, men derimod en meget flot himmel, som jeg godt kunne tænke mig at udnytte på billedet. For at få hele den her himmel med på baggrunden, så har jeg her skiftet til et vidvinkel optik. Jeg bruger Canons 10-22 mm, som fanger ret meget af himlen med. Hesten jeg arbejder med her er meget lys, og derfor så skal jeg passe meget på, at jeg ikke får overeksponeret hesten med min flash. Så derfor så har jeg rykket flashen en lille smule længere tilbage, hvilket gør, at belysningen på hesten bliver meget blødere på det her billede, end det var på det tidligere billede. Kameraet er indstillet på manuel, og jeg indstiller efter lysforholdene, som jeg har her. Her er det i det her tilfælde blende 9, en 200 sekund og ISO 100. Og så er jeg cirka zoomet omkring 16 mm ind. Så jeg kører med en cirka 16 mm på brændvidden. Hvis vi skal tage et kig på opstillingen af flashene, så kan man se på det her diagram, at jeg har en flash til kantlys i baggrunden herude til højre. Så har jeg 2 flash ligesom før, der belyser hestens krop.
Her er de bare rykket en lille smule længere tilbage, og der er sat lidt mere styrke på flashene. Den vinkel jeg vælger at tage billedet fra, det er sådan en lille smule på hook, det vil sige at vi får en lille smule frøperspektiv, og det stemmer rigtig godt i overens med at hesten ikke er forfærdelig stor, men vi fremstiller den en lille smule større end den er. Så er det sådan set bare at væbne sig med tålmodighed og vente på at hesten stiller sig lige præcis på den måde som man ønsker, og drejer hovedet lige præcis derhen hvor man synes det er allerbedst, og så bare tage billedet. Det eneste jeg var lidt ked af ved det her billede var det røde og blå træktov som hesten blev trukket i. Det synes jeg forstyrrede billedet rigtig meget. Så der er flere ting jeg kunne gøre ved det her problem. Jeg kunne vælge at ændre på farverne på rebet i Photoshop. Det resultat kan man se her. Det synes jeg har skabt lidt mere ro i billedet. Men jeg var stadigvæk ikke helt tilfreds med resultatet. Fordi den anden løsning jeg kunne gøre, det var simpelthen at fjerne rebet helt i Photoshop. Og det synes jeg faktisk var den løsning der gav det pæneste resultat. Det kan man se her. Grunden til at jeg valgte at behandle det her billede i Photoshop på den her måde, det var fordi at vi prøvede på ridebanen også at lade hesten gå fri. Men det kunne simpelthen ikke lade sig gøre at tage et lige så godt billede uden træktov i hesten. Så det må blive den næstbedste løsning, og så fjerne det i Photoshop. Tak fordi I så med. Jeg håber I fik noget ud af det. Og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I bare putte dem ned i kommentarfeltet nedenunder, så vender jeg tilbage hurtigst muligt. Ellers så like os på Facebook og hold øje med siden for nye videoer. Det kommer snart.